Ja, Kent, han er kommet med på holdet i dag. Det er en super forstærkning for os. Vi tester lige Feo derude. Vi havde håbet på, at han måske med en lange bane af Feo, han måske lidt mere fart ude. Det lykkedes ikke helt for os, så Kent er med igen, eller med igen med for første gang. Så det er super fedt. Ja, og flere af dine køber er, det kender jo banen her i Holsted. Ja, helt sikkert er en par stykker her, der har kørt en bombegang herude. Det er kun Loop, der er ny til banen herude, så det bliver godt. I ved at en tæt plads, og vi håber jo det bedste for, ja, selvfølgelig for begge hold, men det bliver en god masse, det er helt sikker på. Altså, så længe vi sidder og godt smiler, så kan jeg egentlig nok sige, at det er lidt lige meget, vi er her for at underholde, og det er det, vi er ude på i dag. Men vi skal lige nævne også, at Johannes Kickenborg har været med som assistent, og han er også en tidligere kører på 80'er herude i Holsted, bare mange år siden, men hvad betyder han for dig? Han betyder utrolig meget, han giver mig noget ro ind i ryttergården. Johannes er ligesom den figur, jeg selv har været med i Esbjerg med at have hovedrunden med de unge kører og hjælpe dem selv op og hvad jeg skal til, og det er han super lykkelig til, samtidig med, at alt hvad hedder relevantsystemer, vi går igennem sammen, så vi er fælles om det, og vi ved lige præcis, og så har vi her Holsted Tigers-mandskabet med Nicky Petersen, René Bak, Klint, Rasmus Jensen, Sam Jensen og Breum, og så flankeret af Lars Munkedal og Mitan Olsen. Det bliver spændende at se, hvad det udvikler sig til. Og hvis du ellers er klar til noget herligt speedway, så starter vi Rumble-festen nu. Heat nummer 1, den kommer her. Der har vi i rød Nicky Petersen. Vi har i blå René Bak. Vi har i hvid Niels Christian Iversen. Og gul Luke Becker. Og der er ikke nogen tvivl. Der vil virkelig blive fyret op under kedlerne her i første heat. Og så gik starten. Og Nicky Petersen og blå René Bak, de ligger sig straks i en 5 meter. Og det er jo, ja, det er kontant afregning ved kasse 1. Den giver 5 herlige point til Holsted Tigers. Men jeg garanterer jer for, at Niels Christian Iversen, han vil gøre alt, hvad der står i hans magt for, at smadre den der 5 meter til atomer. Og hvordan kan han gøre det? Jo, det kan han gøre, hvis det lykkes ham at overhale René Bak, der ligger i blå. Men ja, omvendt. Så er både Nicky og René Bak et par hårde negle, og jeg er helt 100% sikker på, at de vil fighte det bedste, de har lært. Og de er jo altså Holsted Tigers, det skal man ikke tage fejl af. Og så kan Niels Christian Iversen komme som den vilde viking, han er. Men nej, det lykkedes ikke. Sikker heatsejr til Holsted. Heat nummer 2. Rød Nikolaj Klint. Blå Rasmus Jensen. Hvid Kenneth Kruse Hansen. Og gul Bjarne Petersen. Og jeg er ked af at må fortælle det, men her gentager historien sig. Der ligger Nikolaj Klint og Rasmus Jensen sig straks i en 5 meter. Og så ligger i hvid Kenneth Kruse Hansen og gul Bjarne Petersen på henholdsvis 3. og 4. pladsen. Men det er noget af et barsk udlæg, som Holsted Tigers de gør brug af her. Første heat 5 meter. Anden heat 5 meter. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad det kan gøre ved Esbjerg Vikings moral. Jeg lider oprigtigt talt med den. De fik en grim oplevelse i Aarhus. Og nu her i Holsted tegner det altså også til, at der kan ske noget. Det var bestemt ikke sjovt. Og så skal jeg lige skynde mig at fortælle, at det her det er en omstart af heat nummer 2, fordi der var noget starturo i første omgang. Heat nummer 3. Rød René Bak. Blå Sam Jensen. Hvid Mathias Nielsen og gul Luke Becker. Og der er det i rød René Bak, der er lagt sig i front. Men der kommer altså lige en Esbjerg Viking-kører, gul Luke Becker, imellem og erobrer denne førsteplads fra René Bak. Og så ligger Sam Jensen på tredjepladsen og hvid Mathias Nielsen på fjerdepladsen. Men Luke Becker, han slap altså godt fra at tyvstjæle den der førsteplads for René Bak. Og det tror jeg, at Esbjerg Vikings moral har rigtig godt af. Og nu kører de så ud på sidste omgang her i heat nummer 3, og det er stadigvæk Luke Becker, der stammer fra Californien for øvrigt.
der stadigvæk ligger i front i heat nummer 3 med udsigt til en sikker heatsejr på Esbjerg Vikings vegne. Og så ledes endte heat nummer 3. Og så er stillingen 13-5. Heat nummer 4, rød, Nikolaj Klint. Blå, Nicky Petersen. Hvid, Bjarne Petersen. Og gul, Niels Christian Iversen. Og der har Niels Christian Iversen altså bidt tænderne sammen. Og nu kører han op og gør rent bord og laver en fantastisk flot overhaling af både Nicky Petersen og Nikolaj Klint. Og bringer derved Esbjerg Vikings i front i heat nummer 4. Men jeg bliver jo nødt til at sige, om end Esbjerg Vikings sandsynligvis bliver ked af at høre det, men selvom det lykkes for Niels Christian Iversen at komme i mål som sikker vinder her af heat nummer 4, ja, så sker der altså ikke noget med pointstillingen i det. Nicky og Klint, de ligger på anden og tredje pladsen, og Niels Christian Iversen får 3 point, og anden pladsen giver 2, og tredje pladsen giver 1 point, så det går lige OP op. Men sikker heatsejr til Niels Christian Iversen i heat nummer 4, og så er stillingen 16-8. Heat nummer 5, rød Rasmus Jensen, blå René Bak, hvid Luke Baker og gul Kenneth Kruse Hansen. Og der sker desværre det igen, at det lykkes de stærke Holstead Tigers kører at erobre den såkaldte 5 meter. Det lykkes her. Om end der er noget kamp i øjeblikket imellem anden og tredje pladsen, det er skyldes, at Luke Baker forsøger at skabe knas i maskineriet, men både Rasmus Jensen og René Bak afviser angrebene fra Luke Bakers side og anbringer sig derpå i en såkaldt 5-1'er. Og det er den tredje af slagsen her, hvor vi kun har kørt altså 5 heats. Det er en virkelig, virkelig brutal og bestialsk start på en speedway-match. 5 eller 3 5-1'ere. Det er 15 point alene i de 3 heats, hvor det er lykkedes Holstead Tigers at slippe godt for det. Det tegner bestemt ikke godt. Stillingen er nu 21-9. Heat nummer 6. Rød Sam Jensen. Blå Nikolaj Klint. Hvid Niels Christian Iversen. Og gul Bjarne Petersen. Og der lykkes det så endelig for Niels Christian Iversen og Bjarne Petersen at lægge sig i en 5-1'er. Og det er klart, det, om end det er et plaster på sår, så hjælper det dog. Og det er klart, kan de ikke gå ud og lære et par stykker af dem, jamen, så kan de altså skabe noget pointmæssigt balance. Men det kræver altså virkelig hård fightervilje og ildhu at gøre den slags her på Moldau Speedway Arena. Men indtil videre ser det ud til, at både Niels Christian Iversen og Bjarne Petersen slipper godt fra deres plan i bedste Olsen-stil. Det er også en velfortjent 5-1'er, de erhverver sig her. Den under jer dem virkelig. Og der er ikke nogen tøven her. De kommer fint i mål, som vinder af heat nummer 6. Heat nummer 7. Der sker der desværre det, at der sker en styrt heroppe imellem 3. og 4. sving. Det sker her. Nicky Petersen, han virvler rundt, og så kommer Kenneth Kruse Hansen lige bagved og kan ikke undgå at ramme ind i Nicky Petersen og hans maskine. Og det ser ud som om, at den, der har lidt mest ved dette styrt, det er Kenneth Kruse Hansen. Det lykkes kort efter Nicky Petersen at komme på højkant, mens det tager noget længere tid for Kenneth Kruse Hansen. Og det forlød efterfølgende, at han forlod matchen og kom ikke ud at køre mere. Og det var næsten synd, både for Kenneth Kruse Hansen, men bestemt også for Esbjerg Vikings. Og så har vi her omstartet heat nummer 7, men uden blå kører i det, han er udelukket. Og her er Kenneth Kruse Hansen godt nok med. Og han kører her i heat nummer 7, omstart. Der kører han i gul. Og han følger ganske fint med og ligger her på tredje pladsen, mens i rød Rasmus Jensen ligger på første pladsen. Og Niels Christian Iversen ligger på anden pladsen, og så ligger som sagt Kenneth Kruse Hansen på tredje pladsen. Og jeg må bestemt sige til Rasmus Jensens ros, han er noget af en fighter.
Det er helt utroligt, som han har fightet her på Moldau Speedway Arena. Det er også hans hjemmebane, men det ender dog ikke ved. Han virkelig har vist nogle kørefærdigheder, som fortjener ekstremt stor ros. Flot hissejr, Rasmus Jensen. Og så er stillingen 25-17. Heat nummer 8. Rød René Bak, blå Nikolaj Klint, hvid Lou Baker og gul Bjarne Petersen. Og der er jo, som det kan ses, altså en vældig tvekamp imellem de fire kører. Men det lykkes faktisk Bjarne Petersen at redde sig ud af den der klynge og få sig anbragt på førstepladsen. Og på den måde får han altså mulighed for at servere en fortjent heatsejr til Esbjerg Vikings. På andenpladsen, der ligger René Bak, og tredjepladsen, det er hvid Lou Baker, og blå Nikolaj Klint, han ligger på fjerdepladsen. Men indtil videre, der er det Bjarne Petersen, der ser ud til at løbe af med heatsejren. Og nu kører de ud på sidste omgang, og det er stadigvæk Bjarne Petersen på førstepladsen, René Bak på andenpladsen, Lou Baker i hvid på tredjepladsen, og blå Nikolaj Klint på fjerdepladsen. Og således endte heat nummer 8, og så er stillingen 27-21. Så gik starten her på heat nummer 9. Der har vi rød Rasmus Jensen. Vi har et blå Sam Jensen, hvid Bjarne Petersen og gul Mathias Nielsen. Og jeg skal lige understrege, det her det er også en omstart efter at der har været starturo. Oprindeligt der skulle hvid have været Kenneth Kruse Hansen, men han er altså på grund af styrtet udgået af matchen, og derfor er det Bjarne Petersen, der kører i stedet for. Men det er jo desværre, som det kan ses, de to holdstedkører, der har lagt sig i en såkaldt 5-1'er, og jeg beklager om at fortælle det, men det er desværre sådan, det hænger sammen. Og jeg bliver jo også nødt til at fortælle, at det er altså et par barske gutter, både Rasmus Jensen og Sam Jensen. De kan godt køre speedway, de to Holsted Tigers kører. Og jeg skal lige love for, at den unge Sam Jensen, han har en god og stor fremtid foran sig. Det er ikke et øjeblik i tvivl om. Og det blev en sikker hissejr til Holsted Tigers. Og så er stillingen 32-22. Så har vi heat nummer 10. Og der gør Esbjergs holdleder det, at han vælger at bruge den såkaldte joker. Og det er i det her tilfælde Niels Christian Iversen. Og der er i rød Sam Jensen og blå Rasmus Jensen. Og så er der i hvid Niels Christian Iversen, der kører sort. Og så er der gul Lou Baker. Og det at en kører starter som joker, det betyder, at de point, han hjemkører, de tæller dobbelt. Det vil sige, at hvis det lykkes Niels Christian Iversen at vinde heat nummer 10, så får Esbjerg Vikings 6 point ud af det. Men desværre ser det ud til, at Rasmus Jensen i blå, han har lugtet lunden og har overlistet Niels Christian Iversen og har derved smadret Esbjerg Vikings muligheder for at få 6 point. Men som det ser ud lige nu, der ligger Niels Christian Iversen i jokerstatus på anden pladsen, og det betyder, at hvis den stilling holder, så får Esbjerg Vikings 4 point ud af jokerstatusen. Det var altså det, som det lykkedes. Og der kan man jo sige, at der var Rasmus Jensen altså en hård negl og viste, hvordan brikkerne lige skulle sættes på plads. Og så var stillingen 36-26 efter heat nummer 10. Heat nummer 11, rød René Bak, blå Nicky Petersen, hvid Mathias Nielsen og gul Lou Baker. Og jeg er ked af, at jeg må fortælle det, men igen ligger de to Holsted Tigers kører her i en ualmindelig flot 5-1'er. Og så gør de yderligere det, altså rent taktisk, der ligger René Bak for os, og så ligger Nicky Petersen bagerst. Og det er slet ikke nogen dum placering, fordi der har den erfarne Nicky Petersen muligheden for at ligesom at holde øje med bagenden, og så ligesom sige til sig selv, okay, er der nogen, der forsøger på at angribe os, så må jeg give dem noget mere speed. Men det går jo strygende ud over stepperne, og jeg lider virkelig med Esbjerg Vikings. Det må jeg sige, det er virkelig nogle barske gutter, de der Holsted Tigers, hører at komme op imod. Og ja, både Mathias Nielsen og Lou Baker kæmper det bedste, de har lært. Men det er altså virkelig en overmagt, der vil noget. Og derved blev det altså igen en sikker heatsejr til Holsted Tigers. Og så er stillingen 41-27. Heat nummer 12. Rød Nicky Petersen. Blå Nikolaj Klint. Hvid Bjarne Petersen. Og gul Nicky eller Niels Christian Iversen.
Og det er jo virkelig det, man kalder for det absolut stærkeste hold, eller hånd, som begge holdene kan præstere. Nicky og Klint og Bjarne Petersen og Niels Christian Iversen. Stærkere kan det næsten ikke blive. Og hvad sker der så her? Jo, der har Niels Christian Iversen i gul erobret førstepladsen. Og så ligger Nicky Petersen på andenpladsen, og Bjarne Petersen på tredjepladsen, og Nikolaj Klint på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er her i heat nummer 12. Og man må jo bestemt sige, at ja, ganske vist så får Esbjerg en heatsejr. Men det er jo altså slet ikke nok til at kunne gøre noget som helst ved den der pointstilling, der er. Og derfor kan man kun sige, at det er jo altså kun et lille bitte plaster på såret. Men et plaster er det dog. Og igen her blev det en sikker, fin heatsejr til Niels Christian Iversen. Nicky Petersen anden plads, Bjarne Petersen tredje plads og Nikolaj Klint fjerde plads. Og så var stillingen 43-31 efter heat nummer 12. Og så har vi her heat nummer 13. Rød Nicky Petersen, blå Nikolaj Klint, hvid Luke Becker og gul Jannik Sørensen. Og der er det Nicky Petersen i rød, der har lagt sig på førstepladsen. Og så er der altså en vældig fight om anden og tredje pladsen. Luke Becker og Klint, de ligger og kæmper bravt om, hvem det er, der skal have den der anden plads. Og det ser ud til, at det er den unge Luke Becker, der er sluppet bedst ud af den trickkamp. Han har i hvert fald i ro på anden pladsen. Og så ligger Nikolaj Klint på tredje pladsen, og Jannik Sørensen i gul på fjerde pladsen. Men Nicky Petersen, han er kørt. Og det tegner til en sikker heatsejr til Holsted, for så vidt angår førstepladsen. Andenpladsen, det går nok til Luke Becker, og tredjeplads Nikolaj Klint, og fjerdeplads Jannik Sørensen. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete. Og så er stillingen 47-33. Og så har vi her heat nummer 14. Det er lidt af en rodebutik. Først er der snor, og det betyder, at René Bak, han skal starte for 20 meter pletten. Så er der starturo, og så en ny omstart. Og så endelig kan vi her i anden omstart køre heatet. Og der har vi rød René Bak, der som sagt starter for 20 meter pletten. Og så har vi i blå Rasmus Jensen, i hvid Niels Christian Iversen og i gul Bjarne Petersen. Og der kommer Niels Christian Iversen bravende her for fuld hammer og laver en utrolig flot overhaling på yderbanen og bringer sig derved i front i heat nummer 14. Rasmus Jensen i blå, han ligger på anden pladsen, og Bjarne Petersen i gul, han ligger på tredje pladsen, og så ligger René Bak i rød på fjerde pladsen. Men Niels Christian Iversen, han er kørt. Og så er der Rasmus Jensen, og han har fightet det mest fantastiske, man kan forestille sig. Han har simpelthen kørt som død og salte kridtet hele aftenen, og han er en af dem, der har hjemkørt absolut flest point. Han er utrolig, utrolig i hans kampiver og ildhu. Jeg må sige til Holsted Tigers ros, I har virkelig fundet en perle i Rasmus Jensen. Men never mind, det er her en fin heatsejr til Niels Christian Iversen. På 49-37. Og med 11 point, der har vi Nicky Petersen. Med 12 point, René Bak. Med 6 point, Nikolaj Klint. Og Rasmus Jensen, 16 point. Sand Jensen, 4 point. Og skal vi ind hjemme, Lars Bunke i dag. Giv en stor hånd. Ja, så fik vi afviklet aftenens match, og jeg vil da lige fortælle, at Esbjerg Vikings kørende hjemkørte følgende point. Niels Christian Iversen 19 point, Luke Becker 8 point, Bjarne Petersen 9 point, Kenneth Kruse Hansen 0 point, Mathias Nielsen 1 point og Jannik Sørensen 0 point. Med disse ord, så vil jeg slutte her og ønske jer alle sammen en fortsat god maj måned, og så på herlig gensyn en anden god gang og et andet sted. Herlige hilsner fra Bente og Torkel Willum Brunsbjerg i Skjern.